Christoffer, hvad laver I? Og hvad er det for et regnestykke? Ja. Og hvordan vil I vise pasta? Den her. Der var lige en intro på et par takter, hvor det bare kører imellem. Plus lyse bliver til lyse. Er det rigtigt ord? Ja. Må jeg se jer Lyse. I stedet for en lyse. Må jeg høre sige det? Lyse. Okay, så kommer vores lyd ind. Hvad er lyden? Godt. Og vi lukker lige for munden. Det skulle jeg til at læse. Hvor er det ordentligt? Her er Jan og Lone And you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Hvad giver det? 12 plus 9, det er 11 plus 9, det er 11? Nej, det er ikke 11. Jeg tænker... Katman siger ikke hej. Han siger se at... Ikke at... En. De små krokodiller ned i julen. Nu er Adams mor har vist 20 små krokodiller. Nu har vi ikke 20 æg mere. Det ligner en vivlstrøm. Det ved jeg ikke.
godt efter? Så synger vi. Du, her Andrea, du, her Andrea, nu skal vi synge og klappe for dig. Så vil jeg prøve at gætte, hvad jeg skal sige nu. Hvad skal I så gøre nu? Skal I så klappe? Ja. Må jeg høre? Ej, hvor godt. Tillykke med det, Andrea. Det er flot. Hvad hedder du? Hej, Asta. Du hedder Asta, du hedder Asta, nu skal vi synge og klappe for dig. Så må jeg høre, hvad vi skal gøre. Vi synger. Men så skal du faktisk sige, okay, inde i alle de her ord, der gemmer der sig en lyd. Hvilken lyd er det? 7 for eksempel. Ja, og hvilken vokal er gemt inde i? Er det Y, U eller E? 7. Ja, og hvad for en starter med Y her? Mus. Jeg kommer ind, ja. Det er fordi, jeg kigger på den værste. Nemlig, mus går ned. Og hvis det ikke er en kat, så kunne det være en... Ja, den begynder med... Den her er flad. Kan jeg godt lige tænke mig lidt. Nå, men det er min også. Den var heller ikke så kort. Skal vi så bytte? Ved du, hvorfor jeg også synes, at den måtte låne det om, for den havde brug? Det var flot. Og godt op med vores vinger. Og stå med strakte ben. Og få vingerne godt op over hovedet. Det var rigtig fint. Og I tager lige hovedet op i sandet igen. Og I stiller nu også. At der går fra dit hjerte og rundt til alle herinde i lokalet. Går der også solstråler. Så vi er alle sammen forbundet med vores hjerte og med solstråler. Kunne I få fat i solen og solstrålerne? Nej, jeg kunne få fat i. Hvad siger du, Isak? Ved du, hvad jeg synes, solen var lavet af? Nej. Glæde. Jeg kan godt lide fred, når jeg laver yoga, for jeg kan godt lide yoga. Jeg synes, solen den er lavet af det bedste, vi alle sammen ved. Hvad er det? Kærlighed og sådan noget. Ja. Jeg synes, at det var lavet af lava og lys og sol og glæde og alt det hele. Og mig. Hvad siger du, Christoffer? Hvad siger du? Fred. Af fred? Dejligt. Hvad fik du fat i, Olivia? Også fred, kærlighed. Gør mig glad. Ja. Solstråler. Men jeg synes, han er god til at tegne mig. Det synes jeg faktisk. Okay. Det ser jeg. Ja. Og Morten? Jeg synes, han er god til at tegne uhyre. Ja. Hvordan er det at få de her ting at vide, Isak? Rigtig rart. Og Ja. tager du ham? Det er rigtig dejligt. Optager du? Det synes jeg. Det var rart at kunne tænke dig. Ja. Ja, det kunne man godt tro, ja. Ja. Jeg kan godt se de der
søm, som er igennem hans fod og igennem Ja. hans hænder. Ja, hvad synes du om det? Det kunne man også lave. Jesus med den her. Og så kan man lave rigtig mange farver. Ja. Det der er vigtigt, det er, at man laver en spids. Hey, jeg er så dårlig til at lave et kors. Men den laver man sådan lidt. Hvordan laver man et kors? Er der nogen, der kan? Hey, jeg skal lave den her. kan... Hvad siger du, Fridolin? Den spidse. Brug spidsen. Din er med spidsen bagender. Ja, se, den der godt, det var det. Og der flere så på. Nej, på den næste, den var det. Vitus, må jeg prøve at høre dit regnestykke? Ja. 1 regnekrav plus... Nej, 1 eller anden maskine plus 5 månerydder. Nej, 4 månerydder. Hvad har du fået på? Nej, men jeg laver 2. Okay. Jeg kan ikke huske det. Jeg har bare lavet tegnet 2 månerydder i bilen plus 3 græstopper er lige med 5 ildkugler. En alligator, som går agurk og er venner med Adam. Adam fandt Atlantis. Godt. Så træder du lidt frem. Ale laver abemad i sit abehus. Ja, flot. Anemoner spiser ananas. Aben har en agurk. Ja. Prøv lige at gøre det igen. Jeg kan ikke huske den. Fint. Fedt. Aben Arthur spiser ananas. Den aber efter sin and og læser avis. Ja. Agurk er abemad. Abemad gik hen til Atlantis i Atlantis. 15 plus 1. 16. Så alle har stemt. Der er ikke nogen, der skal stemme blank, vel? Nej. Og hvad bliver det så i morgen? Udeting og Udeting og vugge, fordi der er 11 stemmer, og vi vælger kun én ting til i morgen. Fordi det er både er en pige og en dreng-ting. Okay? Udeting og vugge med 11 stemmer. Det var et stort flertal, må man sige. Farvel og tak for i dag. Farvel og tak for i dag. Og kan I klappe? Du prøver lige en gang til. Du ser, du vinket. Og så skal det herovre. Hvem er det herovre? Kom herovre. Så ser vi lige kan vinke. Og så ser vi det herovre vinke til alle sammen, hvis vi synger der. Farvel og tak for i dag. Kom ind alle sammen. Farvel og tak for i dag.